Hvis man kommer for tæt på store elforsyningsanlæg med en høj spænding, så er kraften bagved så voldsom, at det er livsfarligt. Jeg kunne lige så godt have lagt død i dag. Det var alligevel 100.000 volt, der gik igennem ledningen og ned igennem maskinerne og lastbiler det hele. Det er farligt, fordi elektricitet kan springe over til en person eller en genstand, hvis de er i nærheden af eller rører ved ledningen. Det kan række lige fra alt fra svejseøjne til alvorlige anden- og tredjegrads forbrændinger. Og så er der altså endelig nogle af de her ulykker, der i alvorligste tilfælde udvikler sig til dødsulykker. Hvert år sker der mellem 5 og 10 arbejdsulykker med springende elektricitet. Derudover så er der sikkert lige så mange eller flere hændelser, hvor det absolut lige så godt kunne have udviklet sig til en ulykke. Vi arbejder i Randers, det har vi næsten gjort hele ugen, og var ved at afslutte derude. Vi kommer ud til transformationsstationen derude, lige på den anden side af motorvejen, hvor vi så skal til at løfte maskinen, og så ulykken den sker. Så den dag står meget tydeligt. Springende elektricitet er et fænomen, vi har, når der er en høj spænding på noget i forhold til noget andet. Så kan elektriciteten simpelthen springe fra det ene sted, hvor der er høj spænding på, og ned til den genstand eller det menneske eller dyr, som er i nærheden af elektricitetsanlægget. Ulykkerne sker, fordi folk ikke er klar over, at det er farligt at komme i nærheden af vores ledninger. Det er endda livsfarligt. Vi var jo i fuld gang med at lægge asfalt ude, og så lastbilen har jo sit laderum. Det er sådan en ret stor sættevogn, det vi kalder et badekar. Og som regel, som vi plejer, når vi kører under elmast eller elledninger, så går vi og holder øje med det. Og det gjorde vi også den dag. Nu for at illustrere det her fænomen med elektrisk overslag eller springende elektricitet, så har vi lavet sådan en lille opstilling her, med hvilken vi skulle kunne vise, hvad der sker, hvis man kommer for tæt på med, i det tilfælde her, et bæltekøretøj, en gravmaskine. Strømmen har jo så sprunget fra elledning her over i lastbilen, fordi vi simpelthen ikke holdt sikkerhedsafstand nok. Respektafstand, det er den afstand, man skal holde fra vores ledning og ud til en genstand, der kommer i nærheden af anlægget, uden at de behøver at spørge os. Og for de store ledningers vedkommende, der er det sådan, at kommer man tættere på end 15 meter og skal højere op end 3 meter over jorden, så skal man spørge os. Elforsyningsanlæg er jo selvfølgelig udført, sådan så vi under almindelig færdsel kan omgås det, så det er fuldstændig ufarligt. Men når vi så gør ting, som er ualmindelige, så kan det blive meget farligt. Det kan blive livsfarligt. Ved ulykker og kortslutninger er det voldsomme kræfter, vi slipper løs. På et sted som her, hvis der sker en kortslutning ved en ulykke, så slipper vi ca. 7.500.000 hestekræfter løs. Det svarer til, at den varme, der udvikles i det sted, hvor overslaget sker, det giver op mod 10.000 grader. Det er lige så varmt som solens overflade. Vi går og regner med, at ladet det går fint under ledningen, og så vender vi egentlig tilbage til hver vores job og sådan noget. Og så i løbet af sekund eller to, så hører vi bare et eller andet ordentligt brag. Og så gnisterne, de står bare omkring ørerne på os, og asfalten, jeg står over på den ene side af maskinen, asfalten eksploderer op i hovedet på mig, og min kollega, der står på den anden side, tog jeg ud mod vejbanen. Det er simpelthen slået omkuld. Han får simpelthen strømmen igennem. Der sker mellem 5 og 10 arbejdsulykker med elektrisk overslag hvert år. Derudover så er der måske et lige så stort eller større antal tilfælde, hvor det lige så godt kunne være blevet en ulykke, men hvor man slipper med en forskrækkelse eller måske slet ikke opdager, at man er i nærheden af en alvorlig ulykke. Ja, men som sagt, så fik jeg en masse asfalt op i hovedet, da asfalten ved siden af mig, den eksploderede. Så jeg fik en masse asfalt op i hovedet og lidt brændsår og sådan noget efter gnisterne og sådan noget. Kai, han var nok den, der kom mest til skade. Det viste sig jo så, at dengang vi kom ind på skadestuen, der havde godt nok 2 små forbrændinger på hans fingerspidser, og det troede vi egentlig bare, det var det. Indtil så han blev undersøgt nærmere, og så viste det så, at strømmen der var simpelthen gået direkte igennem ham, og så ud af hans hæl. Det er vigtigt, at arbejderen eller entreprenøren kontakter os, så de kan få instruktion.
Det er så vigtigt at få den instruktion, så de kan arbejde sikkert i nærheden af anlæggene. Og instruktionen vil gøre, at de kan arbejde uden at være bange for anlæggene, men med fuld respekt for dem. De alvorlige ulykker, de koster hvert år samfundet et 3-cifret millionbeløb. Det er både i forbindelse med omfattende materielle skader, det er i forbindelse med udrykninger, udfald af elforsyning, længerevarende hospitalsindlæggelse og forsikringsudbetalinger og lignende. Derudover så er der jo alle de omkostninger, man ikke kan gøre op i kroner og øre. De personlige omkostninger i forbindelse med de alvorlige ulykker og tragedierne i forbindelse med dødsulykkerne. Jamen, man kan ikke sige, at det var nogens skyld. For vi troede, at vi var sikkert der med at komme under ledningen der. Alle var der opmærksom på, at den var der, men vi var så ikke klar over, at vi skulle holde den afstand. Så når vi kommer forbi derude, så er det da tit, vi snakker om det, ikke? Og kan I huske dengang, vi havde ulykken derude, og så kommer vi ind på det igen og sidder og snakker om, hold kæft, mand, hvor heldige vi har været, ikke? Og asfalten eksploderet, og anden tændt grøftekant, og... De mennesker, entreprenører og lignende, der arbejder i nærheden af vores anlæg, de har pligt til at spørge os. Det har de faktisk pligt til i henhold til stærkstrømsbekendtgørelsens afsnit 5a. Men vi gør alt, hvad vi kan for at oplyse om faren ved elektricitet så ofte og så godt, som vi nu kan. Om ulykkerne skyldes uvidenhed eller uheld, det kan være meget svært at sige. Entreprenøren er selvfølgelig fokuseret på det arbejde, han er i gang med at lave. Og om han så er uopmærksom eller ikke er vidende om den fare, der er i at arbejde i nærheden af de her luftledninger, det er meget svært at sige. Jeg kunne lige så godt have lagt død i dag. Det var alligevel 100.000 volt, der gik igennem ledningen og ned igennem maskinerne og lastbiler og det hele. Så vi fik også at vide, at de elfolk, der gik den arbejde, jamen, de har været så ekstremt heldige.